Den største teateroplevelse af mit liv. Mit navn er Edward Broadbridge. Jeg stammer fra England. Flyttede fra England til Danmark i 1967. Jeg kommer fra et land, hvor teater er en levende del af livet, takket være William Shakespeare og mange andre. Så jeg voksede op med skuespil i blodet, om jeg så må sige. Men da jeg læste for første gang Den ideelle amerikaner af Tom Buk-Swienty om Jacob Riis, så blev jeg tændt. Her ligger en musical, tænkte jeg, som er ud over det sædvanlige. Jacob Riis, ligesom mange andre, rejste til Amerika, i hans tilfælde i 1870. Og der falder han igennem helt ned til bunden af samfundet. Han var med til at rive slumkvartererne ned i New York, takket være hans blitzbilleder, som kom i en bog, som hedder How the Other Half Lives. Historien siger, at da de først så Jacobs blitzbilleder, så folk sendte blomster ind til slumkvartererne for at give dem håb om en fremtid. Så Jacob fik dem, især den berømte Mulberry Bend slum, det fik han rivet ned og bygget en ny settlement på stedet. Så rejser han sig langsomt og bliver journalist, og så ejer han sin egen avis, og så ender han i Det Hvide Hus sammen med Teddy Roosevelt. Den tredje tema er den kærlighedshistorie, som Jacob har med Elizabeth. Elizabeth er en overklasses pige i Ribe, og første gang han ser hende er på en bro over Ribe Å, hvor han er 14 år gammel, og hun er kun 11. On the edge of my old childhood town is a bridge. Men alligevel falder han pladask for hende. Men han kan ikke få hende. Hun er ude af hans klasse. Han frier til hende lidt senere. Hun siger nej. Så rejser han til København først for at blive uddannet tømrer. Frier igen. Hun siger nej. Så er det, han rejser til Amerika. Og mens han er i Amerika, bliver hun forlovet med en dansk soldat. Desværre dør han, før de bliver gift. Og pludselig er Elizabeth alene. Jacob i Amerika får det at vide og frier igen. Og denne gang siger hun først nej, og så skriver hun et brev til ham, hvor hun siger, jeg kan måske lære at elske dig, Jacob. Du har været så ihærdig. Han rejser hjem til Ribe. De bliver gift i Ribe Domkirke. De rejser tilbage til New York og får 4 børn. Første gang jeg læste bogen, så tænkte jeg, her ligger der en musical. Jeg kunne mærke det, at jo længere jeg kom ind i bogen, der er en scene. Så, der er en sang. At se An Ideal American kom til liv i Skive, vil blive den største teateroplevelse af mit liv. Så jeg glæder mig til at se jer den 18. 19. oktober. Jeg kommer til alle forestillinger, og jeg bliver til det aller sidste. Når alle er taget hjem, så sidder jeg tilbage og tænker, oh boy, we did it.